Hej. Hvorfor kan sociale medier være farlige for os, når vi går efter et drøm eller et mål i vores liv? Det er faktisk en særlig årsag til, at det vil jeg rigtig gerne bringe til dig i denne her video. Fordi når vi nu går efter en drøm eller et mål i vores liv, så er det sindssygt vigtigt, at vi husker at sortere alt støj fra. Alt støj, og når jeg siger støj, så mener jeg, det kan være alt fra et menneske, der påvirker dig negativt. Altså dine følelser negativt. Det kan være, det kan være sociale medier, der påvirker dig negativt. Det kan være en nøgle, du har placeret normalvis i et skab, du faktisk ligger hen på et andet bord, som du nemt lige kan tage på vej ud af døren. Det kan være alt sådan nogle ting, som påvirker dig negativt i din hverdag. Og der er sociale medier altså et af de elementer, der bare har en rigtig stor effekt på os, oftest negativt. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi husker at sortere ud, være bevidste i brugen af sociale medier. Og det er derfor, jeg gerne vil bringe emnet sociale medier til bordet i dag. Fordi sociale medier kan nemlig have en rigtig stor negativ effekt på vores følelser og vores passion og vores gejst. Så det faktisk ødelægger vores effektivitet i en grad, så vi bliver forsinket i vores proces på vej til vores mål. Og det er der altså en årsag til, fordi er sociale medier enormt tidsslugende. Nummer 2 påvirker det altså dine tanker. Det sætter tanker i gang, også ofte ubevidst. Nummer 3, det påvirker dine følelser. Tankerne påvirker og sætter gang i vores følelser. Så prøv lige at tænke det her scenarie her. Det kunne måske være, at du kendte det fra dit eget liv. Du vågner i morgen glad. Solen skinner. Du kan mærke, at det bliver en rigtig god dag i dag. Du tager din telefon per automatik. Går ind på sociale medier, klikker dig ind og begynder sådan at scrolle ned. Og der er en masse spændende opslag, nye opslag fra venner, familie, måske en du synes er rigtig sød, måske en du dater, og der sker en masse spændende ting herinde, og du lægger din telefon fra dig igen, og du fortsætter din dag. Du går ud og gør dig klar, og pludselig så står du med sådan en negativ fornemmelse i kroppen. Pludselig er du ikke så glad, som du egentlig var, da du vågnede. Mærkeligt, men du fortsætter din dag alligevel. Men det er ligesom om din dag den bare ikke rigtig bliver god, fordi den her følelse den er der stadigvæk. Kender du fornemmelsen? Jeg gør i hvert fald, og det er der faktisk en årsag til, fordi imens du igennem din telefon og dine sociale medier, så har du altså fået tonsvis af indtryk. Og det har altså sat en gang i en masse tanker, og de tanker har jo påvirket dine følelser. Måske har du set en eller anden, du synes er rigtig sød og dejlig, like en anden mands billede. Og det har du måske ubevidst sat nogle tanker i gang hos dig, som har påvirket dine følelser negativt. Det kan også være, at du har set din kammerat tage action på en eller anden drøm af hans, og du har ikke taget action på din endnu. Og det har sat nogle tanker i gang, hvilket har påvirket dine følelser negativt. Det kan også være, at du har set en mishandlet hund, et opslag omkring det, og det har sat nogle negative tanker i gang, som har påvirket dine følelser negativt. Så nu kommer jeg med den allervigtigste pointe i den her video. Og den pointe hedder, når du tager din telefon, så tænk bevidst over, hvorfor du tager den. Hvad er det, du vil bruge den til? Er det til at bruge den strategisk i din forretning? Eller er det bare for at blive underholdt inde på sociale medier? Eller tager du den bare per automatik, fordi det tænker jeg over, når jeg tager den bare. Det er nemlig rigtig mange, der gør. Og problemet ved det er, når vi nu går efter nogle mål, det er, at det tit og ofte påvirker vores tanker og vores følelser i en grad, så det faktisk sænker vores effektivitet. Og for det andet, så går det så også ud af vores livsglæde. Så tænk over, når du tager din telefon, hvorfor tager du den? Og hvad skal du bruge den til?
det var det. Jeg håber, at det her det er noget, du selvfølgelig kan bruge i dit liv, fordi jeg ved, jeg har arbejdet med det meget selv. Jeg har arbejdet med det med mine klienter, som er coacher, og det har altså en større effekt, end man måske lige går og tror. Så jeg vil faktisk bare slutte af med at ønske dig en sindssygt dejlig dag, og husk, tænk over, hvorfor du bruger din telefon. Hej.